Dette er en datamaskine. En af de store, komplicerede elektroniske maskiner, der efterhånden sættes ind overalt i samfundslivet. I fabrikker, i banker, i statens kontorer, i lufthavne, i hospitaler, i skoler, i laboratorier. Med sit lynhurtige samspil mellem talrige forfinede enkeltdele, er datamaskinen vor tids mest raffinerede frembringelse. De første datamaskiner, eller datamater, som de også kaldes, blev bragt til at fungere i 1949. Allerede i dag er de blevet uundværlige i den industrialiserede del af verden, og deres betydning breder sig rask ud over landene og til stadig nye opgaver. I disse udsendelser vil vi prøve at vise, at det meste af, hvad datamaterne udretter, har en nær forbindelse med ganske dagligdags ting. Og vi vil også prøve at vise princippet for, hvordan en datamat arbejder. Og det vil vi gøre på forskellige måder. For eksempel ved hjælp af sådan nogle kanthulkort, og der skal vi bruge nogle simplere medier. Sådan. Og vi vil også bruge sådan en mekanisk legetøjsdatamat, en minimat, som kan programmeres til at lave mange forskellige ting, når man lader brikken falde ned. Vi skal også i gang med elektromekanik. Her har vi et relæ. Det er en lille tingest, som er udstyret med et par spoler og et anker, som kan trækkes af disse spoler, sådan at der er to stillinger. Og ankeret styrer et par kontakter, så nogle relæer kan også bruges i datamatter. Der er i alt 7 udsendelser i denne serie, og den første hedder Data, nøglen til det moderne samfund. De 2 næste, som er radioudsendelser, handler om simple mekaniske dataprocesser og om lagring af data. Og der skal I selv prøve at bruge de kanthulkort, I så for lidt siden. Den fjerde er en tv-udsendelse, hvor vi vil lege med minimaten og med relæerne. Og nummer 5 handler om, hvordan man programmerer en datamat til at løse en opgave. I den 6. udsendelse, som er en tv-udsendelse, skal I se, hvordan datamaten løser en konkret opgave. Ja, den hedder noget andet, men det er fordi de personer, der skal planlægge og programmere for en datamat, kalder vi datamatikere. Endelig vil vi i den sidste udsendelse fortælle lidt om perspektiverne og udviklingen. Men lad os vende tilbage til den første udsendelse. I dag vil vi vise jer 3 ting. Først en lang række meget korte eksempler på, hvordan data anvendes i dagliglivet, uden at det behøver at have noget som helst at gøre med datamater. For det andet nogle mere indviklede eksempler på, hvordan datamaterne bruges i samfundet. Og til allersidst vil vi stille jer en lille opgave. Hele vort dagligliv er gennemsyret af data. Selve togbilletten er data, som angiver, at vi har ret til en rejse med toget. Når togkontrolløren ser datoen på togkortet og sammenligner den med dagens dato, udfører han databehandling. Data bruges på mange måder til at styre trafikken. Lysene i lyskurven er data, der tilkendegiver færdselspolitiets hensigter om, hvordan trafikken skal forholde sig. Bilisterne viser hinanden deres hensigter med data, som kan være lys i stoplygten eller blink i afviserlysene. Men data behøver ikke at være noget rent mekanisk eller elektrisk.
Når cyklisten viser af med hånden, er det også data. Meget hyppigt træffer vi data i form af skrevne tegn og bogstaver. Vejskiltenes data stammer enten fra politiet eller fra vejbyggerne, som vil vejlede og advare trafikanterne. Fælles for alle data er, at de viser hen til noget andet end dem selv. Noget, som man ved, hvad er, hvis man har lært reglerne. For at forstå de data, som vi træffer på vejskiltene, hvor vi har lært færdselsreglerne. Når vi køber kager, bruges data på flere måder til at repræsentere pengeværdier. Selve tallene på indpakningspapiret er data, og under sammenlægningen udfører bagerjomfruen databehandling, selvom hun nok ikke selv er klar over det. Det bliver 4,25, tak. Databehandlingen bliver delvis mekanisk, når hun trykker på kasseapparatet, og prisen kommer frem som endnu en helt anden slags data, nemlig de små skilte. Telefonregningen er i dag et hulkort, der er fremstillet helt gennem moderne automatisk databehandling. Betalingen kræver også databehandling, og med en blot på simpel vis. Beløbet, der står trykt på kortet, må sammenlignes med de penge, der lægges på disken. Og pengene selv er igen data. Stemplingen af kortet er databehandling, som gør kortet til en gyldig kvittering. Den del af kortet, som postvæsenet lader gå videre til telefonvæsenet, har abonnentens nummer i form af huller. Gennem en helt automatisk afføling af hullerne ved hjælp af en datamat, registreres det hos telefonvæsenet, at abonnenten har betalt. I skotøjsforretningen hjælper lidt databehandling os til at finde den rigtige størrelse sko. Ved at måle skolængden får vi fat i data, nemlig skonummeret. Han her har brug for nummer 42. Nu behøver han ikke at prøve en hel masse sko, der ikke passer i størrelsen. Ekspeditrisen kan uden videre springe en masse sko over og udsøge den rigtige størrelse. Kejne hekserej, kun lidt databehandling. Byggeriet ville være umuligt uden databehandling. Arkitektens tegning er data. Håndværkerne må udføre en databehandling for at nå fra tegningens data til de tilsvarende steder i bygningen selv. Tommestokken er her et vigtigt hjælpemiddel til databehandling. Selv den streg, de sætter med deres blyant, kan opfattes som data. Men når saven går i træet, er vi kommet over i virkelighedens verden. Komponisten Niels Viggo Bentzon føder musik og data. Musikken opstår som klang i hans fantasi. Men for at bringe den videre, nedskriver han den som data, noderne. Men der er en indviklet vej at gå, før den igen opstår som klang. Indviklet databehandling. I nodetrykkeriet må noderne først optælles og beregnes, så de kan blive trykt bekvemt på siderne. Næste stadium er, at der bliver lavet en helt ny nodeside i stort format. Nu fotograferes siden over på trykpladerne.
Pladerne skal fremkaldes. Pladerne er grundlaget for databehandling i stor stil, trykningen. Databehandlingen er gennemført. Den færdige, trykte node foreligger. Den gør det muligt for pianisten Friedrich Gürtler at genskabe den klanglige virkelighed, som forsvævede komponisten. Nutidens databehandling rækker dog langt videre end vist i disse få eksempler. Vi skal se på tre videregående anvendelser. Først en taget fra videnskaben, fra astronomien. Op under kuplen arbejder astronomerne med deres kikkerter og fotografiapparater. De ønsker blandt andet at måle stjernernes positioner på himlen. Det gøres bedst ved, at man først optager et fotografi af de stjerner, man er interesseret i. Astronomen sætter en kassette med en fotografisk plade på det astronomiske fotografiapparat. Eksponeringen tager mange sekunder. Når pladen er fremkaldt, viser den stjernerne som data, nemlig som ganske små pletter. De ses her under mikroskop. Nu begynder databehandlingen. Første skridt er en udmåling. Hertil bruges et måleapparat, der netop er udstyret med et mikroskop til at betragte pladen og indstille skruer, der får pladen til at flytte sig. Astronomen må indstille præcist på hver stjerne og hver gang notere, hvad stilleskruen viser. De tal, der opnoteres, er nye data, som fortæller, hvor stjernerne stod i forhold til hinanden. Næste skridt i databehandlingen er, at tallene overføres til hulstrimmen. Hver tal, der er nedskrevet, bliver til et mønster af huller i strimmen. Når vores data er omdannet til huller i papirstrimler, kan de læses af en datamat. I datamatten udføres en indviklet beregning, der omdanner de rå måledata til den form, der bruges af astronomer verden over. Datamatten afleverer stjernernes færdige positioner i en nylig tabel, parat til trykning. Fra videnskaben
springer vi over til industrien, til et af vores skibsværfter, for at se noget af den indviklede databehandling, man bruger ved fremstillingen af plader til skibene. Vi starter i tegnestuen, hvor ingeniørerne er i færd med at udforme pladerne som data, nemlig tegninger. Databehandlingen begynder med, at tegningerne udmåles, og at målene noteres i særlige skemaer. Målene overføres fra skemaerne til hulkort. De er nu parat til at blive behandlet i en datamat. Som resultat af datamatens arbejde fremkommer der for det første en papirstrimmel med data. For det andet fremkommer der en slags grov tegning. Og for det tredje en tabel. Den papirstrimmel, datamaten har fremstillet, bruges til at styre en automatisk tegnemaskine. Ved dens hjælp fremstilles der arbejdstegninger i stort format. Den tabel, datamaten fremstillede, angiver, hvorledes man skal anbringe understøtningen til den plade, der skal fremstilles. Pladerne er krumme og må understøttes af en mængde søjler i forskellig højde. Tabellens tal angiver hver søjles højde. Papirstrimlen fra datamaten bruges også til at styre en automatisk lyskaster, der hjælper ved afmærkningen af stålpladerne. De data, der findes på strimlen, angiver hvert af de punkter, der skal afmærkes. Arbejderen behøver blot at følge lyspletten for at vide, hvor mærkerne skal sidde. Afmærkningen bruges ved tilskæringen af pladen. Efter tilskæringen er pladen færdig til at blive monteret på skibet. Som den tredje illustration af databehandling i samfundet, skal vi se, hvorledes den benyttes til beregning af løn.
Når et bestemt arbejde er gjort, sørger arbejderen for, at tidspunktet registreres som data i et jobkort ved hjælp af et stempelur. Næste skridt i databehandlingen er, at tiderne fra jobkortet hulles i papirstrimlen. En gang om ugen sendes strimlerne til en datamatcentral, hvor de hullede data først i en særlig maskine kopieres over til magnetbånd. Magnetbåndenes data behandles videre i en stor datamat. Datamaten sørger for at udregne hver arbejders løn med alle tillæg og reguleringer og trykker endda beløbene på lønningsposen. Tilbage i virksomheden lægges pengene i lønningsposerne, som der er parat til udlevering. I har lige set, at data i dagliglivet er noget simpelt som klip i en S-togsbillet, og noget velkendt som et regnestykke og den slags. Men I har også set, hvordan databehandling i samfundet er noget indviklet og noget dunkelt. Og vi vil prøve i denne her serie at bygge en bro fra det simple til det indviklede. En bro består af mange forskellige dele. Vi må have bropillere, og vi må have hængekabel, før vi endelig kan køre på selve brobanen. Men desværre når vi jo nok ikke så langt i denne korte serie. Vi får nok ikke bygget vores bro helt færdig. Men hvad? Man kan vel også komme over svælget på andre måder. Til at illustrere, hvordan man løser opgaver med en datamat, vi vil benytte en ganske bestemt opgave. Det er et puslespil med et bestemt bræt og med 12 brikker. Og opgaven er at lægge brikkerne på brættet, sådan at hele brættet er dækket og alle brikkerne er brugt. Man kan vende og dreje brikkerne, som man vil. Dette puslespil kaldes et pentomino-spil, fordi hver af brikkerne består netop af 5 små kvadrater, og penta er som bekendt på græsk noget med 5. Dette puslespil findes i elevhæftet, og man kan klippe brikkerne ud af karton, der følger med materialet. Løsningen med en datamat kommer i udsendelse 6. Men inden da vil vi gerne have, at I kommer i gang med at pusle. I skal se og prøve, hvor mange løsninger I kan finde. Der er forskellige løsninger, og det bliver spændende at se, hvor mange løsninger I kan finde inden udsendelse 6. I næste udsendelse skal vi lege lidt mere med sådan nogle kanthålkort, som jeg har her. Og vi skal vise, hvordan man kan benytte sådan nogle kort til at gemme data. Men for at I kan forstå, hvad der sker i udsendelsen, følge ordentligt med og forstå, hvad I skal gøre, så er det nødvendigt, at I læser afsnit 2.1 i elevhæftet inden næste udsendelse. Altså, læs afsnit 2.1 i elevhæftet inden næste udsendelse.
Tak for i dag.